Bedst var det i det sydlige Frankrig, hvor man sidst på natten kunne se, hvad der svarer til noget med 330 stjerneskud i timen. Herhjemme, ja, så ødelagde et tæt skydække mulighederne. Og planer om at sende helikopter op måtte skrinlægges, da skyerne var kilometertykke. I nat skulle der igen være mulighed for at se flere stjerneskud end normalt, men det kræver, at Torben Clausen tager sig sammen og laver en ordentlig vejrudsigt. En ordentlig vejrudsigt? Du skulle vide, hvad jeg har.